Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag. Velkommen til Smil TV og en ny udgave på Rammens Hjørne. Som nogle folk måske kan se, så er vi kommet væk fra vores normale studie, så ind i Musikhus igen i dag. Og denne gang er vi så kommet ind her i backstage faktisk, og sidder nu her sammen med Anders Mattesen, også kaldet for Anden. Og du er jo lidt af en multikunstner. Hvordan blev du en multikunstner? Jo tak. Jeg ser mere mig selv som sådan lidt spraglmand, at jeg bare laver det forskellige ting, jeg har lyst til at prøve mig frem med. Og nogle gange er det gået godt, og andre gange er det gået mindre godt, men for det meste synes jeg, der er meget god gevinst ved at kaste ud i noget, man ikke helt ved, hvordan man skal klare i forvejen. Kom lidt på glat is, så at sige. Mm. Nu har du jo ikke nogen hemmelighed. Du er blandt andet også skuespiller. Du lavede jo næsten alle rollerne i den der Jul på Vesterbro, som de fleste nok har set, inklusive mig selv. Var det ikke sjovt? Jo, det var rigtig sjovt. Og det, men også på en underlig måde lidt ensomt, ikke? At være klædt ud til fest og sidde og spise julemad helt alene, mens man snakker med tre, der ikke er der, og så ind og være dem bagefter. Det er jo utroligt, at instruktøren ligesom kunne formå at klippe det hele sammen, sådan, så det virkede overbevisende. Det kan stadig nogle gange komme bag på mig, når jeg selv en sjælden gang imellem ser lidt af den, så tænker jeg, det virker som om, de er der alle sammen. Det er ret mærkeligt. Du vil godt leve af de ting, du laver. Ja. Ja, efterhånden, ja, det tog lige et par år, før det kan. Altså, de første år var det jo sådan noget med at spare op med de stand-up jobs, der kom i december, så måtte man lægge lidt til side til den lange sommer, hvor der ikke var en skid at lave. Ikke? Men efterhånden, som jeg fik kastet mod flere og flere ting, så går det bedre og bedre. Og, ja. Har du nogensinde prøvet at optræde for handicap? Der har der ofte været handicap til stede under mine shows, men om det sådan har været udelukkende handicap, jeg har lavet meget på 25 år. Jeg kan sørme ikke huske om. Jeg kan ikke huske om. Har jeg optrådt for en masse blinde engang? Eller var det? Nej, det var Jakob Tinglev. Det var min kollega, der skulle optræde i mørke, tror jeg, for en masse blinde. Jeg kan ikke huske det. Jeg kan simpelthen ikke huske det, men det har jeg muligvis. Men hvad tror du vil være den største forskel på optræde for handicap og de såkaldte normale? jeg tror ikke, der er den store forskel. Altså, som jeg siger, der er tit handicappet med til mine forestillinger, og det virker som om, at de griner af de samme ting, som alle andre griner af. Så det er mere sådan noget, ja, det kan da godt være, hvis nu er et helt lokale fuld af folk uden ben, at man ikke skal sige, prøv lige at løbe op til scenen alle sammen på tid og give hinanden en high five. Men ellers så prøver jeg prøver altid at ikke gøre forskel på folk, ikke? Men lave det, jeg laver, og det er til alle. Hvad enten man har et handicap, eller man er en minoritet af en anden slags, så er vi mennesker alle sammen. Ja. Hvad betyder den tatovering, du har? Det er, hvad den betyder, jamen det er jo, Samille står der, det er min hustru, og så er der en mala, sådan en buddhistisk kæde og et hjerte. Det var jo, jeg havde længe gået og tænkt på, at jeg skulle have lavet en hel arm, eller ikke en hel arm, men en lidt større tatovering. Og så fik jeg en tid hos en, der havde lavet på flere af mine venner, så det blev også ligesom hans skitse, så sagde jeg, jamen det er fint, kør. jeg er lidt træt af den. Den er lidt for stor til, og jeg ved ikke helt, om jeg synes, jeg er typen til at have en tatoveret arm. Men nu skulle der ske noget. Det er længe siden. Hvad laver du i din fritid, hvis du overhovedet har en fritid? ja. Det er vel der, jeg laver mad til ungerne og ser X-Factor og hvad det nu bliver til. Sådan noget. Sidder foran fjerneren med familien. Men ellers så. Altså, det er ikke fordi, jeg ikke er hobby, og sådan, jeg går ikke ud og spiller golf eller rider i skoven. Sådan noget fritid har jeg ikke. Hvis jeg har et par timer, hvor jeg ikke skal noget, så læser jeg, eller laver musik, eller skriver på min egen ting. Det er sådan en blanding jo af arbejde, og også noget, jeg nyder virkelig at være til stede i. Så det er svært at skille helt ad sådan fritid og arbejdstid på den måde. Og her det sidste, hvis du kunne få dit allerstørste ønske i verden opfyldt, hvad ville du så ønske dig? Hvad skal jeg ønske mig? En ø? Min egen ø? Hvor jeg kunne ligge og hygge mig?
Jeg prøvede at finde på et eller andet, der lød sådan lidt lotto-agtigt. Jeg har alt, hvad jeg synes, jeg skal behøve. Altså, det er dejligt at optræde. I virkeligheden vil jeg helst ikke lave så meget ved det om. Jeg vil heller ikke have lyst til at bo på en ø. Jeg vil hellere kunne køre til Aarhus og lave show, og så køre hjem og bagefter, og så fortsætte med at skrive. Jeg synes, jeg har indrettet mig lige sådan, som jeg gerne vil have det. Der er ikke så meget, jeg går og drømmer om. Så. Og det vil jeg bare sige, tusind tak, fordi du lige havde tid og lyst til at stille op. Fornøjelse. Det var hyggeligt. Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag.